Ja. God kvöld alt sammen. Og vegna USF skal jeg bjøre deg kun øtlene være hjertelig velkommen til dette utrådting 2025. Øt skulle hava adgang til at ukka tan utrådt til vilja, at du stiger til vilja, alt løyve. For 3 åren søgjane setter vi okkom 4 vegna utrådtaferger at arbeide for Jesus. Til at få flere vi, og at flere skulle halda av fram långre og utrådtafellesskap. Og at flere røkka høvun tintun, eisne ute i heim. Vi gjør det tilmæle, og vi kattleie bøttene, bredden. I 2022 var evne hvordan skapar vi mennande vendingar omkvarve, og i 2023 var evne bøtt og utrådter, og vi tog seg om trust, skier og frafall. I fjør var evne gentenar, kvinnenar og der beste, og i år, i kvöld, hittar vi nærre etter venjara leiklodene. Og vi er ekla glede og spent om at her finnes det sterkla fina vidjan av Klaus Dalgaard Hansen, som ikke er en og kvør. Klaus Dalgaard Hansen er kjentur som en særlig gåer ungdomsvenjare og talentmennare i danskon håndbølt. Han eier lot i nekvån heimstjøtnen som i dag setter stor år av Klaus som ungdomsvenjare. Senast i årene hever han arbeidt for norska håndbøltsambandet, som rådgjøver til fel omkring landet, med en annen imot til å skapa donalige venjere. Og til deg, Klaus, hjertelig velkommen til Færøerne. Vi gleder oss til å høre deg, og vi gleder oss til å få gode råd og inspiration til hvordan vi fortsat kan udvikle og styrke vores arbejde i de færøske idrætsforeninger i forhold til hele tiden at skabe og fastholde flere trænere, som har modet og værdisættet til at agere langsigtet og med fokus på at skabe fremtidens atleter. Vi der var æsten finne Jorunn og Ludvig at komme og greie fra henne og venjere, lei fra at være håndbollsleikere til at gjøres foreldrevenjere, og så igjen teka tilvidere avgjør om at hun fegen ville teka venjere-leina og ase. Så igjen kommer Eli Hense fra fotballsambanden og sier noen år om hvordan et samband kan hjelpe synen felon av menna syna venjere. Og hver vet, kanskje Eli eisne kan teka god råd heim besvær kvöld. Vi får eisne sette tog av til tikkun, at spyrja og få et felagsprat. Her vi tåsa vi Klaus om hese vieskifte og gjerne føreskon høp. Og for jeg trykker vi komme vel og vir i tjøkken hese spennende evne, har vi finnet Ona Holm Johannesen at leie okken i tjøkken kvöld. Ona for eisen jeg seta hese spennende folkene og oppfylltjande spurningar og bjøva tikkun i prat. Så takk for at dere er møtt her i dag, og det er godt å sutja at ombo er for flere utrettargreiner. Og det er nemlig okkara vogn at ødel kunne få uiplåster oansett bakgrunn, til høyest omstøvner er omstøver og vendingar omkvarvene er i imisk, fra grein til grein, så er det vieskifter og er til felags, tar vi få oss til bøtt, ung, kapping og sterskan fellesskap. Så ennå for hjertelig velkommen. Så nu får jeg gjøre året til Ona. Gjør så vel. Ja, takk for det, og velkommen. Og utrådta Tyntje, og som sagt for å snikva seg om en av mange høvesleiklåden i utrådten, som er venjaren. Det er venjaren som skal skapa et godt
Venjingar omkvarve til venjaren som skal seta mål, motivera, løsa osemjer og tjata med vaksne eisne at skapa neju urslit, så det en stor oppgave. Vi setter spurningen i kvöld, hvordan det er lettere at gerast venjare og vera venjare i breion høpe. Vi spyrja hvordan vi menna diktar gåar venjarar, og vi spyrja hvordan vi skapa karmar her venjarar truvast og mennast. Og som sagt, det er det folk som færre å sia syna søve, og som færre gjør åkken innlitt og i syna rønter og hvordan de arbeider. Det er danske ungdomslandslisvenjaren Klaus Dalgaard Hansen, det er fyrvirrande håndballspelaren Jorun Ludvig, som senaste 6 årene i SNU var i ungdomsvenjare, og fyrvirrande fotballspelaren Eli Hense, som hever drikkvar og fjølbrøttar venjare rønter, og nu samskipar venjare utbyggvinsjena tja fotballsamband. Og vi vilja ordentlig gjerne hava tikkum vi, eisne tikkara spurningar, tikkara tankar, tikkara rønter, tikkara gode søve om onkra gode venjare som tid har haft, alt som hever relevant til etter uidrotta tinge, så stinker okkur seg opp i høtten medan tid lusta, medan fyrleserne så går med tankan og deinligan endelig vi okkur ta høve bort, ta vera flere høver til det, så vi får sett en flere år av dette evne. Tiltaket er ikke strømt beinleies, men det er tidlig opp, og av det samme har vi skilt en mikrofon til de folkene som har en vimerking, så det får dit ta eisen. Annars, som det sørger skrånne, tiltaket har 2 holdleiger, og det er en stekker, man går en time, klokken 8, og 4 holdleiger eier så Klaus Dalgaard Hansen. Han har finnet stora vidkjenning som ungdomslandslisvenjare, ikke bare for sine mange heiersmerske, men eisen sine og vanlige breie faglige vitan. Og senast i årene har han så arbeidt som talentmennare for norska håndballsambandet, og som vi hørte så har ommelene i eisen være og vanlige gå. Mikael Hansen har sagt han til dømes at han er best i ungdomsvenjare nægrantøy, tog han mestrar til tropla som at trusta folk, at kujta seg til sitt utarsta, men ui en tryggum og gåun ungkvarv. Og Klaus har vært vidt til at evna og mett flere av teimon gaver rygaste håndballspelaren som er i danskon håndballte. Og i kveld han så i fargen for å si syna søve for jokk. Så jeg halte vi fra Bjørn, velkommen. Vær så god. Den er der. Tak. Så fik jeg vendt mig rundt, så var der mange mennesker. Herligt. Allerførst vil jeg gerne takke for invitationen. Altid spændende at komme rundt og fortælle om forskellige ting af idrætslivet, og i aften omkring trænerværvet, som er i mine øjne fuldstændig afgørende for, at vi kan give børn og unge gode, sunde fritidsinteresser, og for ganske få af dem, men for nogle af dem, så ender det jo med også at kunne blive en profession senere hen. Men fundamentet for mig i hvert fald, det er det brede helt nede, hvor græsrødderne er, helt nede i fundamentet. Og det er egentlig også det, der gjorde, at jeg startede med at være træner for et sted mellem 35 og 40 år siden i en lille klub på Sjælland, og bliver så en af den målgruppe, som jeg skal tale lidt om i forhold til at få flere trænere, og det er de unge trænere, det er de nye trænere, som jeg har et ret vågent øje for i de her år, for jeg synes, der bliver længere og længere imellem dem, og de er jo fuldstændig afgørende for, at vi kan blive ved med at have foreninger, uanset hvilken sportsgren det drejer sig om. Og så er der en anden gruppe, som jeg så er blevet sådan med tiden, og det er jo forældretræneren, som jeg er samtidig med, at jeg arbejder i Norge, og for det norske håndboldforbund, så bor jeg i Danmark stadigvæk, og er engageret i den lokale forening, og har trænet begge vores børn, træner stadigvæk et af dem, så der ligger den anden af de helt store målgrupper i mine øjne, det er forældretræneren, som rummer et enormt potentiale, hvis vi som foreninger er dygtige nok til at kunne motivere dem til at komme ind
og er dygtige nok til at give dem nogle opgaver, de føler, de kan løse, og dermed også kan få lov til at skabe noget kontinuitet. Så det var lidt indgangsbønnen til det, jeg skal tale om. Ganske lidt om mig selv, fordi selvom at jeg jo må tilstå, at mit færøske det er begrænset, så kunne jeg godt fornemme lidt af den der indledning. Men har jo arbejdet i dansk håndbold på herresiden i rigtig mange år, og været ungdomslandstræner og været med omkring herrelandsholdet også, og fået rigtig mange oplevelser omkring det. Og så ringede Jonas Wille til mig for, hvad det er, snart 3-4 år siden, og spurgte om, hvis han nu blev A-træner, om jeg kunne tænke mig at tage til Norge og prøve at arbejde med norsk herrehåndbold, og det synes jeg jo kunne være spændende. Og opgaven er jo, at det skal være vanskeligt for Jonas Wille. Ikke på den måde, som Færøerne har været med til at gøre det vanskeligt for ham, og jeg tror også, at han i perioder synes, det har været vanskeligt nok. Men hele tanken i mit arbejde, det er at prøve at se, om vi kan skabe en større bredde blandt norske herrespillere. Og det er sådan grundlæggende også det, som har været formålet med dansk herrehåndbold tidligere. Så det er en spændende opgave, og det er jo en opgave, der starter meget, meget tidligt ude i alle de foreninger, der findes, ved at få så mange med som overhovedet muligt, og også skabe motivation derude. Så det er, hvad jeg får min tid til at gå med. Så egentlig ret bredt funderet fra det super elitære til det helt nede på sådan græsrodsniveau ude i de ganske almindelige foreninger. Det er i hvert fald det, jeg kan man sige, rundet af. Og det jeg stadigvæk brænder utrolig meget for. Prøv at starte med at tale lidt om rekruttering, hvordan vi kan få trænere ind, og inden jeg sådan går ind i de to primære målgrupper, som jeg i hvert fald har valgt, i aften skal være primære målgrupper, det med forældretrænerne og de unge trænere, så tror jeg, det er fra start af er utrolig vigtigt for at få nye trænere ind, at foreningerne er dygtige til at definere, hvilke opgaver det er, at træneren skal løse. Så når man bliver spurgt, og måske også går derhjemme selv og tænker, at det her kunne måske godt være noget for mig, at vi som foreninger er meget dygtige til at skitsere, hvad er forventningerne. At vi ikke bare står der og siger, at der er trøjer, der er bold, og der er en fløjt, værsgo, held og lykke. Så tror jeg, der er rigtig mange i den hverdag, som de fleste har, hvor at man har travlt, og at man kunne godt bruge lidt flere timer. Så er det ikke sikkert, at vi får flere til, men hvis vi kan være dygtige til at skitsere opgaven, den ligger der og der. Du skal for eksempel varetage noget træning, men der kommer også nogen, der kan hjælpe dig, så du ikke behøver at være der hver gang, og vi har styr på det rundt om, så tror jeg, der er vi allerede kommet utrolig langt. Oplever i hvert fald selv i den by, hvor jeg bor, at der er rigtig mange, som allerede når at sige farvel og tak, inden de kommer ind, fordi de ikke kan overskue, hvad det egentlig er, de skulle gøre, hvis de sagde ja. Allerførst i forhold til det, fordi der er mange diskussioner om forældretræneren, men jeg tror, at man hurtigt kan blive enige om, hvis den gruppe trænere ikke eksisterede, så ville der nok ikke være særlig mange foreninger, og så ville der ikke være særlig meget børneidræt overhovedet. Så det drejer sig ikke om det er rigtigt eller forkert. Det drejer sig om, at det er fuldstændig afgørende for vores foreningsliv, at der er nogle forældre, som påtager sig nogle opgaver og gerne vil give børnene nogle gode, sunde oplevelser og nogle værdier, de kan tage med videre i livet, uanset hvor dygtige de bliver. Når vi står der og skal lokke nogen ind, så er det altid fint at have gode argumenter. Og DH, det er dansk håndbold. Det er jo lidt ligesom at være håndboldtræner og være foredragsholder. Det er jo, at man skal jo lade sig inspirere. Hvis man synes, der er noget, der virker fornuftigt, så stjæler man med arme og ben.
Og jeg synes i hvert fald, og det oplever jeg jo også selv, at det at komme i hallen, om det så er en svømmehal, eller det er en håndboldhal, eller det er badminton i håndboldhallen, hvad søren det er, så oplever jeg jo, uanset hvordan min arbejdsdag har været, så er det fantastisk at komme ned til nogle 9 år gamle drenge, som kommer hen og siger, hej Claus, så kan du ikke åbne for boldskabet, og så ligesom om, så har jeg næsten glemt alt det, jeg har siddet og rodet med hjemme ved computeren, eller de teamsmøder, der var, så bliver man mødt af de der smil og de forventninger, og så bliver det et frirum for mig, og for sikkert også for rigtig mange andre. Så er man jo med til at skabe glæde. Og det tror jeg også, det er rigtig vigtigt, at vi slår på, når vi skal have nogen ind til at være trænere. Det er, at man skaber glæde hos utrolig mange børn, og hvem vil ikke gerne det? Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man som specielt ny træner, men træner i det hele taget, føler, at man er en del af et fællesskab i en forening. At det ikke bliver noget med, at jeg har ansvar for U11 piger, og så kommer jeg og varetager noget træning, og så forsvinder jeg ud af hallen, og så kommer jeg, når der er kamp. Men at vi som foreninger bliver dygtige til at lave nogle arrangementer, som er med til at kitte mig som træner sammen med nogle andre trænere. At der lige er mulighed for at kan mødes med nogen inden, mødes med nogen efter, måske en gang imellem. Det kan være, om måneden har et arrangement, hvor man kan mødes og kan snakke og kan udveksle erfaringer. Men den her med, at man føler, at man bliver en del af noget større inden for foreningen, tror jeg har virkelig stor betydning for mange. Og har hørt flere sige, at hvis de ikke ligesom følte, de var det, så følte de et eller andet sted bare, at de skulle løse en opgave, og så tog de hjem. Men det med, at de også skaber relationer, som de møder nede, når de skal handle ind, eller når de er nede og træne selv, eller hvad de nu gør, det gør også, at man på den måde får en hvad man siger, mere værdi i at være med. Så skal jeg være helt ærlig og indrømme, at det er jo først noget, der er gået op for mig, efter jeg er blevet forældretræner. Hvor jeg tidligere trænede vores datter, mens hun spillede håndbold. Og så opdagede, hvordan man lige pludselig fik en masse relationer til hendes veninder. Både fra den ene og den anden skole, og den ene og den anden årgang. Og på den måde også fik relationer til forældrene, og fik et større netværk og en større forståelse for, hvad der var på spil, og kunne måske også navigere i nogle af de ting, der sker op i skolen, eller sker nogle andre steder, og fik et større indblik i, hvad der er på spil. Og så er det jo også tit sådan, at ens hjem bliver mere og mere åbent, og det skaber jo også nogle gode relationer, og gør jo også, at i sidste ende jo er ens eget barn også trives bedre, fordi at man er en del af det her. Så tror jeg, det er vigtigt. Vi skal jo ikke have lukket dem ind, men vi skulle jo gerne have nogle trænere ind, men er der også nogle ting, som vi minder dem om, når de går i gang. Det er for mig fuldstændig afgørende. Selvfølgelig har faglighed betydning, men i første omgang så er engagement og nærvær meget vigtigere for børnene, end om man lige, hvis det er håndbold, kan huske, hvordan man skal sætte fødderne i en fint og de her ting. Hvis vi først kan få dem ind, og børnene oplever nogle voksne, der lægger mærke til dem og viser interesse for dem og er engageret i dem, så er engagementet virkelig, virkelig vigtigt, både for foreningen og for børnene, og det er tit også engagementet, som gør, at den nye træner føler, at hun eller han får noget mere med, og får det der ekstra med. Fordi hvis man arrangerer nogle sociale ting, eller man bliver i hallen lidt længere, så får man lige den historie fra et barn, som man ligger lige og tænker lidt over, inden at man skal sove. Så fagligheden bliver selvfølgelig vigtigere og vigtigere hen ad vejen, men i første omgang er jeg helt overbevist om, at det er engagementet, der skal veje tungest.
Og dermed tror jeg også, at der er nogle nye trænere, der måske kan sænke skuldrene lidt og tænke, at det kan jeg godt, fordi det kræver ikke, at jeg har det helt store kørekort i kontraspil, eller hvad det nu skulle være, for at kunne gå ind i det her. Men jeg kan i hvert fald komme med mig selv. Og det er tit det, der gør den største forskel, at man kommer med sig selv og med sin menneskelighed. Så oplever jeg tit, når jeg laver kurser, trænerkurser, at der er rigtig mange trænere, nok primært forældretrænere, startet op, og nu er min søn startet med håndbold, og så er jeg kommet til at sige ja. Hvad er det så, jeg gør? Og den her idé, som jeg egentlig godt kan forstå, og det er meget menneskeligt, at man tænker, jeg skal have nye øvelser, jeg skal kunne vise dem nyt, jeg er bange for, at det bliver kedeligt, hvis de laver det samme igen og igen og igen. Og selvfølgelig er der også en grænse. Jeg tror, det er vigtigt, at vi som foreninger er opmærksomme på også at turde sige til de nye trænere, at det er faktisk gentagelser, der skaber læring. At hvis vi hver gang inden den nye træning finder nye øvelser frem, jamen så oplever spillerne jo ikke, at de bliver dygtigere til noget af det. De bliver næsten bare forvirret af, at de skal forholde sig til nye instruktioner og nye øvelser hver gang, i stedet for at de ved, at der er nogle øvelser, der går igen, og så kan de over tid mærke, at jeg bliver faktisk dygtigere til netop den øvelse. Og det giver vi dem muligheden for, hvis vi tør gentage nogle ting. Så hvis trænerne oplever, at den her øvelse, den giver smil, den giver sved på panden, så kører vi ned ad det samme spor. Det sker der ikke noget ved. Og igen håber jeg, at det der med, at skuldrene sænker sig lidt, og at man tænker, at det her, det kan jeg godt løse. Kommer der nye trænere ind, prøver at skabe noget mentorordning, et tilbud om, at der er en mere rutineret træner i klubben, der har muligheden for lige at kunne kigge forbi, måske en gang hver 3. uge, eller en, man ved, man kan ringe til, hvis man har haft en oplevelse, som man gerne vil vende med en anden, så tror jeg, at det er rigtig vigtigt for den nye træner, at der kan sidde en og så se træningen og kan spare med en bagefter, og man kan stille de der spørgsmål. Hvordan synes du, jeg fungerer i rummet? Hvordan er mine instruktioner? Er det for kort? Er det for langt? Var jeg for hård ved ham der? Eller gik jeg for hurtigt videre? Eller hvad søren det nu skulle være? Men den der, man kan spille bold op af, tror jeg vil betyde rigtig meget, når vi skal prøve at få nogle forældretrænere ind. Så ligger der jo ibygget i forældretrænerrollen virkelig også nogle dilemmaer, som man tror både som forening, men selvfølgelig også som den enkelte træner skal gøre sig nogle overvejelser om. Den hører jeg tit. Og oplever virkelig, at der er mange forældre, der er opmærksom på den her med, hvordan behandler jeg nu mit barn i forhold til de andre. Kommer jeg til at snakke for meget med mit eget barn, gøre for meget, eller er jeg kommet over i den anden grøft, hvor det skal i hvert fald ikke hedde sig, at mit barn har nogen fordel af, at jeg træner dem, så det er med pisken i 1,5 time 2 gange hver uge, og så lige pludselig så synes barnet måske faktisk ikke, sportsgrenen er så morsom længere. Igen, hvis man overhovedet gør sig refleksionen, så tror jeg ikke, der er et så stort problem. Og igen, det her med at tage fat i nogen i klubben. Du er sikkert ikke den eneste forældretræner, og dermed ikke den eneste, der tænker i den her, så man skaber ikke et forum, men en eller anden åben dialog om, hvordan gør vi lige det her? Hvordan håndterer I det? Hvordan håndterer I det derhjemme? Hvilke muligheder ligger der i det? For der ligger jo en fantastisk mulighed i at have utrolig meget tid sammen med ens barn eller ens børn. Og hvem vil ikke gerne det?
Og i forlængelse af den, hvor længe kan man være forældretræner? Den hører jeg også tit. Hvornår er det, jeg skal give slip? Er der overhovedet nogen, der er klar til at tage over, hvis jeg giver slip? Og hvornår er det rigtige tidspunkt? Den ligger der jo også. Og jeg har ikke noget svar. Beklager. Jeg har mødt hele skalaen. Sagt med et stort smil, så har jeg mødt nogen, der aldrig burde have gået i gang med det. Og så har jeg også mødt dem, hvor jeg tænker, det var ikke noget problem, om de fortsat til de blev old boys. Fordi det fungerer bare godt, og de andre, de trives også. Så det er jo igen den her med, hvor det er en balancegang. Og har oplevet igen, at det bedste, der kan ske, det er, at man tager andre med på råd, så man ikke står med tingene selv. Fordi der er mange, der har stået i den samme situation, og i de samme dilemmaer, før man selv gjorde. Det ligger måske et af de mest centrale spørgsmål, det mest centrale spørgsmål i forhold til det med forældretrænerne. Det er, at der er rigtig mange forældretrænere, der stopper, når deres barn stopper, eller i hvert fald når de stopper med at træne deres eget barn. Og det er jo en kæmpe ressource for vores foreninger, fordi jeg mener jo, at de stopper, når de er bedst, eller I stopper, når I er bedst, for det er der, I har mest trænererfaring. Og det er der, hvor I vil have allermest mulighed for at kunne give noget videre til nogle andre børn og til et andet hold. For der har man måske gået en 5-6 år tilegnet sig en masse viden og en masse øvelser og en masse relationer og en masse gode måder at kunne være sammen med de her børn på. Så egentlig både, som jeg ser det, kunne række ud fra et forbunds side, fra en forenings side og fra trænernes side. Hvordan får vi løst den her? Det kan jo være, at vi skal diskutere det senere i aften. Det ved jeg ikke, men for mig at se ligger der ligger der en virkelig central problemstilling i, at der er rigtig mange af dem her, der forsvinder væk fra os, når de har oparbejdet en masse erfaring, som der kunne være dejligt, man kunne give videre til nogle andre. Så er der den anden store, spændende gruppe, den unge træner eller ungtræneren, hvordan vi får den næste generation ind og tager aktiv del af et foreningsliv og kunne give nogle ting videre. Helt afgørende, som jeg sagde indledningsvis, for foreningernes overlevelse, og i hvert fald i en dansk sammenhæng kan jeg se, at det er vanskeligt at få de unge ind, medmindre man laver målrettede strategier og simpelthen har en, der står for ungtrænerne og sørger for, at de føler, at de kan lykkes i det. Og når jeg kommer til Norge, er min oplevelse faktisk, at udfordringen den er større. Jeg synes tit, når jeg har trænerkurser, at jeg kigger ud over en hel masse trænere på min egen alder. Og det kan der selvfølgelig være noget godt ved, men det kan der absolut også være noget skidt ved, set ind i et længere perspektiv. Igen, hvordan får vi dem ind? Jeg synes helt klart, at vi skal slå på det her med, at der ligger noget selvstændighed, der ligger noget personlighed, noget opbyggelse af det. Man skal ikke bladre i særlig mange bøger om ledelse og om hvem der har mulighed for at blive leder, og hvad der er lederpotentiale, før man oplever, at der er rigtig mange, som ret tidligt er gået ind i den rolle, og har tur gå foran, og tur kunne lære fra sig. Så der ligger helt sikkert et argument der, og jeg tror, det er et argument, der vejer tungt for den unge generation, hvor der ligger noget what's in it for me i det her. Og det må vi gerne slå på i den sammenhæng her. Men oplever i hvert fald, at hvis man kan tale til deres egne muligheder, måske lidt manipulerende, så sker der ikke så meget ved det. Specielt fordi det er jo sandt. Hvis de stadigvæk spiller, det gør de forhåbentlig,
så siger al forskning jo, at det man lærer mest af, det er at lære fra sig. Så hvis de unge spillere, altså jeg tænker teenager, mellem sen teenager, også kan bruge det som argument, at ved at man selv går ind og skal lære fra sig, og skal fortælle, hvordan man skal kaste, eller hvordan man skal modtage bolden, hvis jeg nu bliver i hvad det hedder håndboldverden, eller hvordan man angriber et rum, eller beskytter bolden, eller hvad det skal være, jamen så gør man sig jo nogle refleksioner, som man tager med, når man træner bagefter selv. Så på den måde ligger der jo et billede i det, og jeg kan helt tydeligt se over de cirka 30 år, jeg har været med i dansk håndbold, at en del af de spillere, der blev rigtig, rigtig dygtige, de har været foreningsaktive og træneraktive i deres lokale klubber tidligt, og har ligesom kørt et eller andet parløb mellem og udvikle sig som spillere, og udvikle sig som træner, og har taget mange gode ting med fra deres trænergerning ind til deres spillerkarriere. Også at få en forståelse for, hvordan det er at være træner, og også tit er der en del af dem, der ender med at være anfører på de hold, de er, fordi de har ligesom tidligt tilegnet sig nogle egenskaber, som er rigtig gode at have med på et hold, eller senere på en arbejdsplads. Det er heller ikke tosset. Men det der med, jeg har også nogle unge trænere med de U9-drenge der, og når de der 2 15-årige drenge, de åbner ind til hallen, ikke, så bliver de jo bare sådan overfaldet. Og de kan bare noget, jeg ikke kan, heldigvis. Så på den måde er det jo også et rigtig godt argument. Det er helt sikkert, at det giver dem gode oplevelser, og det bygger også noget selvværd op omkring dem. Jeg tænker, alle, der sidder herinde, som tør at huske tilbage, hvordan det var at starte med at være træner, de kan godt skrive under på den der. Jeg skal i hvert fald være den første, der går til skrifte, og skal indrømme nogle af alle de ting som jeg lavede, og sikkert stadigvæk laver, men jeg tror, der var flere af dem tidligere. At den der perfektionskultur, der desværre er omkring teenager, den tager de jo med i deres trænergerning. Det kan jeg helt tydeligt mærke med dem, jeg har inde omkring det hold, jeg træner, at de tænker, at det skal jeg kunne klare rigtig hurtigt, og jeg skal kunne lykkes rigtig hurtigt, og hvis der er en øvelse, jeg ikke kan få til at lykkes, så må der være god nok til. Nå, den går vist igen. Og der skal vi som voksne virkelig sørge for at tage skuldrene omkring dem, og sørge for at give dem nogle opgaver, som de kan løse, og bygge dem stille og roligt op. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Og det er vigtigt at minde dem om, at de skal være nærværende. Ellers så kommer, i hvert fald der hvor jeg er, der kommer telefonen meget hurtigt op, selvom vi træner. Så jeg synes, det er også på sin plads, at man skaber nogle rammer for dem, som de kan være i, og at blandt andet, at de er nærværende, når de er der, og de er til for børnene, fordi de er rollemodeller. Og det er jo et adelsmærke at være rollemodel, så det er jo samtidig igen noget, der kan bygge dem op. Der er jo både et individuelt perspektiv i den sætning her, og så er der selvfølgelig også en reminder til foreningerne, når vi skal påsætte trænere. Det kan være vanskeligt at finde trænere, og derfor så oplever jeg jo også en hel del foreninger, når de har fundet træneren, så vender man næsten det blinde øje til, og så fik vi løst den, og så må det køre, som det nu kører. Men som forening at være skarp på og opmærksom på, hvilke trænertyper har vi. Og at man som træner, når man går ind i det, er helt ærlig over for sig selv i forhold til, hvad er det, der motiverer mig? Hvorfor har jeg lyst til det her? Hvad kommer jeg efter? Hvad er det, der kan give mig noget?
og dermed også sørge for, at det kan give nogle andre noget, børnene noget. Og i mine øjne er der ikke noget, der er rigtigt og forkert. Men det kan blive uheldigt, hvis den resultatorienterede træner børn, og det kan også blive uheldigt, hvis at den, der sådan egentlig er ligeglad med, hvad der står op på tavlen, træner seniornes første hold, for nu at karikere det lidt. Der er vi sådan i, kan man sige, yderpunkterne i det. Men i hvert fald oplevelsen af, at man som træner er bevidst om, hvorfor man går ind i det, og at foreningerne, hvis man har overskud til det, også sådan næsten på bestyrelsesmødet sidder og sådan kigger på, vi har de her trænere, hvordan kunne vi ramme den? Og her er vi også tilbage ved forældretrænerne. Fordi det kan jo ske, at den meget resultatorienterede træner gerne vil træne sine egne børn, som er 8-9-10 år gamle. Og i min optik er det i hvert fald ikke det rigtige. Det kan vi så diskutere, om jeg har ret eller jeg ikke har ret, men det er min holdning, at det med resultater, det skal komme senere. Så kan vi konkurrere, og vi skal se, hvor dygtige vi er, og hvor langt vi er kommet, men det er vigtigt at kunne få hele gruppen med. Så sådan et lille sådan indspark både til trænerne og til foreningerne om, at hvis man overhovedet har overskud til at kunne tænke ind i det her, så tror jeg virkelig, at man kan løse mange ting, inden problemerne opstår, hvis man er opmærksom på at få placeret trænerne de rigtige steder. Så hvad kendetegner, eller hvad karakteriserer den gode børnetræner i mine øjne jo? Ikke en prioriteret rækkefølge, men i hvert fald havde det været det, havde den her også ligget meget højt på listen. Det her med at være nærværende, det her med at være engageret, det med at børnene de kan mærke, og de unge for den sags skyld kan mærke, at man er der, og man er på, og man giver noget af sig selv, så får man også meget igen. En mantra for mig, jeg nævnte det også lige før, men det behøves man ikke være enig i, men for mig drejer det sig om, at alle børn har de samme muligheder for at kunne blive dygtige, uanset hvordan deres nuværende niveau er. Og det tænker jeg egentlig helt frem til 14, 15, 16 års alderen, så må det være sådan det er, og så kan der være en eller anden glidende overgang for nogen, og så kan der være nogen, der men skal blive der, hvor de er, og har stor glæde af det. Næsten nøglen bag en færøsk håndboldsucces, når man ser på det udefra, vel at mærke. Det er i hvert fald det, jeg har tænkt mange gange. Det med den åbne hal, det med at kunne få lov til at gå ned og lege, det med at kan få lov til at spille bold og prøve ting af og eksperimentere, og over tid kunne have mod på at tage det med ind i kamp. Og det skaber jo ikke kun dygtige håndboldspillere, det skaber også en masse glade håndboldspillere, og så skaber det jo også i sidste ende en masse glade tilskuere, for hvem vil ikke gerne se på de spillere, som er blevet opmuntret til at eksperimentere, og derfor har et arsenal af forskellige kreative løsninger. Det er de færreste spil og sportsgrene på højeste niveau, hvor vi træner i sidste ende har den helt store indflydelse, når det rigtig kører på. Der skal atleterne løse tingene selv derinde, så det er rigtig fint, hvis de kan eksperimentere. Det er rigtig fint, hvis vi slukker for GPS'en og lader dem finde vej derinde selv. Enorm opgave i at sørge for, at der bliver talt pænt. Og den opgave er ikke blevet mindre, efter de sociale medier er trådt ind på scenen. Så der ligger virkelig meget her, hvor foreningerne igen også kan gå ind og kan hjælpe. Men for mig at se, er det her fuldstændig afgørende, at alle har muligheden for at kunne gå ind i miljøet og føle sig trygge, uanset hvor dygtige de er, og vi taler pænt.
og vi går forrest i forhold til, når der skal løses nogle ting. Refererer tit til en stor engelsk undersøgelse, hvor at der var nogle forskere, der var ude og skulle besøge et fodboldakademi. Jeg tror, de var 15-16 år gamle, men der var i hvert fald 25 spillere, og de 4 trænere, de fik inden træningen til opgave og skulle notere, hvem de synes, der var de mest talentfulde spillere. Og det var 5, de måtte nævne, så de skrev jo 5 navne ned, og det blev de jo så enige om, hvem det skulle være. Og så optog de to træninger, og så kiggede de på, hvordan var kommunikationen, hvordan var feedbacken. 80% af kommunikationen fra trænerne gik til de 5, de mente var de mest talentfulde. 20% af kommunikationen gik til de resterende 80%. Jeg kan næsten mærke, hver gang jeg refererer det, at de små hår på armene, de sådan løfter sig. Fordi at her ligger jo virkelig noget, hvor vi skal være meget opmærksomme. Og mit lille eget personlige mantra inden hver træning, det er, at jeg skal ind og have noget under 4 øjne med hver enkelt spiller hver evig eneste gang. For at han eller hun føler, at jeg var glad for, at de kom til træning. Og de kan mærke, at de ikke bare er en del af en stor maskine, men det er mennesker, der får noget fra mig hver gang de er der. Jeg lykkes sikkert ikke hver gang. Men jeg prøver at tænke over, at jeg skal prøve at fange dem. Om det så er lige inden træning, eller det er en øvelse, eller jeg bare får spurgt, har du haft en god dag? Så kan det måske næsten være det vigtigste spørgsmål, der bliver stillet den dag. At det bliver den refleksion. Og det er jo punkt 5, der gør, at vi kan få en volumen i vores grupper, som gør, at vi kan blive ved med at have mange, der gerne vil være med. Og når vi samtidig i sidste ende ikke har den store fornemmelse for, hvem det er, der ender med at blive bedst, jamen så giver det rigtig god mening, uanset hvordan ens tilgang er til det. Prøv at være nysgerrig på, hvorfor kommer børnene egentlig? Hvad er deres motiv? Nu har vi snakket om vores eget, og det er jo dejligt at rode lidt i navlen. Men vi skulle også gerne gøre noget godt for dem. Og der er en stor klassisk dansk undersøgelse, der er lavet af flere omgange. Den seneste her er, tror jeg vi blev enige om, en 3-4 år gammel. Men det er knap 1.500 danske børn mellem 9 og 14 år, der er blevet spurgt, hvorfor de dyrker idræt. De måtte sætte et kryds. Der var 8 svarmuligheder, og de måtte sætte et kryds. Og man kan sige, rammer vi noget af det øverste på denne her, så rammer vi rigtig, rigtig, rigtig mange børn, der bliver glade og tilfredse. De vil gerne være dygtigere. De vil gerne lære noget. De vil gerne opleve progression. Så den er helt vigtig i forhold til træneruddannelse, i forhold til at komme med feedback og være tæt på dem, i forhold til i hvert fald i nogle sportsgrene at træne i mindre grupper. Og så har det ikke noget med at gøre, hvor dygtige de er. Det er ikke kun dem, der pt. Er dygtigst, der ønsker at blive dygtigere. Det kan også være nogle af de nye, eller dem, der har vanskeligt ved at knække nogle koder inden for den sportsgren, vi taler om. De vil også gerne blive dygtigere. Og de har krav på at få muligheden. Jeg tænker, de betaler det samme i kontingent som de andre. Så skal det være sjovt. Ja, hvad er det så? Jeg plejer at sige, det er det, der gør, at de kommer igen næste gang. Så hvis der kommer nogen i jer igen næste gang, så har det nok ikke været helt skævt. Jeg tror heller ikke, det er helt skævt, når vi taler børn, at det er et højt aktivitetsniveau. Så der sker noget, og der er sved på panden. Det er også tit det, der gør, at det er nemmere at være træner. Og så ligger der et socialt aspekt. Og det er her ikke en håndboldundersøgelse. Det var håndbold, det var badminton, det var svømning, det var fodbold og gymnastik. Så det er sådan lidt blandet. Men det der med at være en del af holdet eller være sammen med ens venner, fylder rigtig meget. Og hvis vi
Hvis vi lader den smelte sammen, kan man sige, så rammer vi alligevel næsten hver fjerde. Så det er rigtig mange, hvor det fylder rigtig meget. Og igen, vi må ikke forveksle det her med at være ambitiøs og være social. Kigger ind på en hel del af de dygtigste håndboldspillere, jeg har fået lov til at være meget sammen med, så er det helt tydeligt, at det sociale fylder rigtig meget. Og det fyldte meget, da de var 12, og det fyldte meget, da de var 17, og det fyldte meget, da de var 37. En stor del af deres motivation på hele vejen og hele rejsen er det sociale, og det at være sammen med nogle andre og kunne lykkes sammen med nogle andre. Så det her med at være ambitiøs og være social, det er desværre stadigvæk en udbredt misforståelse, at de to ting ikke hænger sammen. De hænger for en hel del uløseligt sammen. Så det skal vi selvfølgelig kunne ramme. Så er det der med at vinde stævner, kamp og konkurrencer. Fylder ikke så meget for de børn, der bliver spurgt. Så nogle gange så kunne jeg godt tænke mig, og når jeg har været ude og se et U9-stævn i håndbold, så kunne jeg godt tænke mig at lave den samme undersøgelse med trænerne. Men der er vi ikke kommet til endnu, fordi det der med forventningsafstemning kunne måske være fint nok nogle gange. Men kan vi ramme noget af det heroppe, så er vi i hvert fald rigtig, rigtig langt. Og jeg synes, det kan være nogle gange lidt interessant at vende perspektivet rundt og kigge på, hvad er det egentlig børnene kommer for? Hvad er det, de forventer, når de kommer til vores aktivitet? For at runde det lidt af, så snakker vi jo tit om mestringsfølelse blandt atleterne, at det er så vigtigt, at de føler mestringsfølelse, at de bliver dygtigere, at de har succes, at de lykkes, at vi rammer dem der, hvor de er, at vi tager dem med videre derfra, at de får nogle opgaver, de kan løse. Og jeg mener, der er en fuldstændig tydelig parallel i forhold til os trænere, at vi har også behov for mestringsfølelse. Vi har også behov for at få nogle tydelige opgaver, og vi har behov for at få nogle opgaver, som vi føler, vi har en mulighed for at kunne løse. Og vi har faktisk også lyst til at blive anerkendt for det. Og den del, tror jeg, stadigvæk er rigtig vigtig, og som man skal passe på med, at man ikke glemmer. Det kan være det lille klap på skulderen, det kan være den der med, at kan se, det går godt i afdelingen lige nu, eller hvad det nu skal være, men det er så dybt menneskeligt, at vi har behov for anerkendelse, og vi også har behov for at blive set. Så der er rigtig mange af de ting, vi snakker ind mod børnene og atleterne om. Det gælder også os selv, for det er almen menneskeligt. Tak for mig, for den lille indledning her. Ja, selv tak for den spændende forelæsning. Vi har lukket 5 minutter til spurningar, så gør jeg egentlig varst, hvis det her var en spurning. Men jeg har lige et spørgsmål først, fordi der er måske mange herinde, som enten som del af ledelse eller som hovedtræner på U9, U10, U12 har brug for en hjælpende trænerhånd. Men de oplever måske, at det er svært at få trænere ind, det er svært at få det det er svært at få en træner til at forpligte sig gennem flere måneder til at tage en hånd i. Er det en udfordring, som også du kender til, at det er svært at få det fra trænere i de miljøer, som du har bevæget dig i? Ja, især fra den første træner. Og der ligger jo meget af svaret i det, du spørger om. Som forening, spørg aldrig én træner, når det er børn. Sørg for at samle en 3-4 stykker og spørg dem samlet. Specielt hvis det er nogen, der kender hinanden lidt og måske har en historik sammen, så kan de også sidde omkring bordet og kigge på hinanden og tænke, det var alligevel meget sjovt dengang vi et eller andet, og så kan vi genopleve noget af det, samtidig med at vi kan give nogle børn en god oplevelse. Så tror jeg, man er kommet langt. Man er også kommet langt i forhold til, at hvis man spørger flere trænere samtidig,
så kan man også sidde og tænke, så er der faktisk mulighed for, at jeg engang imellem kan sige nej, hvis jeg skal noget andet, eller der er et eller andet med arbejdet, eller jeg har egentlig lyst til at være med, men jeg vil heller ikke svigte ved ikke at kunne forpligte mig hver gang. Så det er sådan en kombination af, at man måske samler en 3-4 stykker samtidig, og så hører dem samlet, kunne I have lyst til det her? Fordi hvis man bliver trukket ind i et rum alene, og den der lampe, den lyser på en, så tror jeg, at der er rigtig mange, som tænker, puha. Så det er i hvert fald et godt råd. Hvad skal man som klub? Klubber er selvfølgelig forskellige, de har forskellige ressourcer og så videre, men hvad skal man som klub kunne tilbyde? Den salgstale, som skal motivere dem til at få det ja. Hvad skal den indeholde, den pakke? Tydelighed på opgaven, tror jeg virkelig er det aller vigtigste til at kunne sige ja. Det er næsten ligesom hvis man søger arbejde. Det er egentlig ret rart lige at så vide, hvad er det egentlig, der forventes af mig. Så jeg tror det med at kunne være meget tydelig helt ned i sådan træningstider, hvem sørger for, hvem der skal med til kamp, hvordan bliver tøjet vasket, har jeg en holdleder, hvordan er forældregruppen, alle de her ting, tror jeg betyder specielt meget for dem, som primært vil kunne bidrage med en sportsfaglig tilgang, og som har lyst til at komme ned i foreningen og give noget videre, eller give noget tilbage af det, man selv har fået tidligere, men måske tænker, hvis jeg også skal ind i den tråd der, og skal skrive ud om alle de der ting, og det gør jeg også på mit arbejde, så tror jeg, flere de knækker halsen på det, eller ikke har lyst til at gå ind i det, så tydelighed på opgaven. Og der oplever jeg også, at det er jo ikke noget, alle behøver at opfinde. Det er sagtens noget, man kan sætte sig sammen om, også på tværs af sportsgren. Hvordan gør I? Altså det der, man skal sidde derhjemme også som bestyrelse. Bestyrelsesmedlemmer er heller ikke uanet tid, så der er jo igen noget, der går igen her. Men hvis man hjælpes ad med at sådan kunne lave nogle rammer, tror jeg, det kan være fint. Så er der heller ikke nogen, der kan spille nogen ud imod hinanden, at derovre, der gør de sådan. Så der kunne godt være nogle sidegevinster. Så tydelighed, og det at spørge nogle stykker. Ja. Det er 2 gode råd, i hvert fald. Ja, i mine øjne er det, ja. Som klub, yes. Jeg nækker jo, det kunne en af vi med skænke, eller en spurning. Ja. Hej Claus. Hej. Tak for godt oplæg. Jeg tænker, eller har måske et spørgsmål. Hvilke modstand møder din filosofi? Altså, du virker meget menneskelig og empatisk, og altså, at der kommer, at barnet kommer først. Altså, det er ikke udøveren, der kommer først. Og hvad er så den største modstand? Altså, hvorfor er alle ikke i den lejre og er træner, ligesom du er? Altså, så vil det for det første være rigtig kedeligt, hvis alle var som mig, tror jeg. Men det er jo igen, jeg tror, det har noget med tidsånden at gøre. Vi lever i et præstationssamfund, vi lever også i et meget transparent samfund. Det vil sige, at der er rigtig god mulighed for, også på de sociale medier, at kunne se alle mulige andre måder at kunne gøre det på. Og jeg forstår godt, at der er mange, der prøver, jeg ved ikke, om jeg kan forstå det, men hvordan skal men der er mange, der vil gøre børn til små voksne ind i det her, og tænker, at det vi kan, det setup, vi kan lave for store børn, for de er stadigvæk børn i 16-17 års alderen, det kan vi godt skalere ned, og hvis vi starter tidligere, så kan vi nok få gjort dem endnu dygtigere. Der møder jeg klart modstanden. Og jeg møder modstanden på, at jamen Claus vil heller ikke vinde. Og så har jeg heldigvis en historik, hvor at det kan jeg godt modbevise. Men den her med, at man skal have været i det her i rigtig mange år, for at kunne se de der udviklingsveje, der ligger i det. Og de udviklingsveje starter og slutter med det menneskelige, uanset hvor dygtig man bliver. Men der er rigtig meget lige nu, som bliver sort-hvidt, og som bliver hero og zero, i stedet for at vi taler om alt det, man får med i bagagen også, selvom man ikke lykkes. Men det er der, jeg møder modstanden. En hel del af den. Flere?
Hej Claus, tak for oplæg. Jeg har 2 spørgsmål. Et er, har du mulighed for at dele slidesene bagefter, eller et eller andet sted? Ja. Og det andet er, jeg synes, dit spørgeskema var meget interessant. Specielt det med at deltage og vinde stævner, det ligger i bunden af det, som børn laver idræt for, ikke? Ser du nogle gange, at altså, det var vel ikke noget, som de forskellige trænere og måske klubber lægger skuld på, at man gerne vil vinde og sådan noget, det kan være naturligt. Men ser du nogle gange, at den ambition nogle gange kommer i konflikt med det, som ligger øverst i skemaet? Det med, at det skal være sjovt, og man skal være del af et hold, og man skal osv. osv. Ja, jeg oplever i hvert fald en kollision mellem læring og resultater. At man sagtens over tid kan lære noget, og så kan resultaterne komme senere. Så den oplever jeg. Så oplever jeg jo, at trænerne og foreningerne, hvis de ikke har styr på trænerne, kan være stærke kulturelle ledere, og dermed langt hen ad vejen kan styre opinionen inden for de træningsgrupper eller de miljøer, de er i. Og jeg vil jo også påstå, at hvis jeg med de U9-drenge, som jeg træner i en måned, både over for forældre og over for børnene, hele tiden i talesat det om, at vi skal til stævnen, og det er vigtigt, at vi vinder kampene til stævnet, og fordi vi skal vise, hvor dygtige vi er af alle de her ting, jamen, så vil jeg ret hurtigt kunne skabe en opinion omkring gruppen, hvor at det omkring resultatet ville fylde meget, og det var det, vi snakkede om, og det var også det, som børnene ville føle var det vigtigste, og forældrene ville føle, det var det vigtigste. Men jeg ville også kunne lave det modsatte. Jeg ville også kunne snakke læring, jeg ville også kunne snakke eksperimenterende, jeg ville også kunne snakke om at skabe et godt træningsmiljø og ture og lave fejl. Så det er mere at koge det ned til det her med, at vi trænere har en enorm påvirkningskraft over for børnene, men vi har det også over for forældregrupperne. Så vi skal være meget bevidst om det clash, der ligger der, og vi skal være meget bevidst om, hvad det er, vi italesætter, og hvad det er for nogle værdier, vi lægger i bund. På den måde, som vi vil arbejde på. Hvis det giver mening. Ja. Ja, hvad er en spørgsmål, der er her var det der ikke. Så siger vi tak for først. Claus, vil du ved efter 17.